Vi er ved at lave takkekort. Gæstebørn og Y. Det er blevet lørdag. Det er vores sidste hele dag her i morgen. Skal vi hjem? Og i dag er det simpelthen blevet frostvær. Kan I se det? Og vi har lagt svømning på morgen. Så jeg er ikke rigtig gjort mig lige klar. Kan I mærke, at det er frostvær? Ja. Kan du se dernede? Det er frost. Man kan se isen her. Yes. Og solen er vist op derovre. Jeg kan mærke det. Ja. Jamen, det har jeg gjort, det der. Det er så flot. Jeg kan se det på bilen. Ja, der er is over det hele nu. Ja, ikke? Altså, hyggelig ting. Så i morgen skal vi hjem. Så i morgen, hvis vi småmer, så hvis vi kører ved 11-tiden senest. Så kan vi tjekke ud. Så skal vi bare pakke tingene sammen. Den tænder mere, meget løs. Din rokketand er blevet meget løs. Må se den rokketand, Helens første rokketand. Øj, ja, det kan jeg godt se. Stille og roligt. Den anden. Så små pær. Og koldt lige nu. Hvad er du ved at lave, Heidi? Postkort til min børnehave. Det her har jeg lavet til jer selv. Det er godt nok flot. Ja, det er til mormor. Er det til mormor? Jeg også vil skrive et postkort til mormor. Og hvad så? Må jeg se det, du laver til børnehaven? Hvor er det flot. Skal jeg skrive hej venner på blå stue? Skal jeg skrive det, så du kan skrive det selv? Ja. Yeah. Okay, det vil jeg gerne. Så kan jeg skrive det her, så kan du skrive det. Og du skal gøre det så store bogstaver. Mm, det skal jeg nok gøre. Kæmpe. Kæmpe store bogstaver. Ja. Yeah. Så er det kun mor her, der sidder her og skriver på skole, før jeg skriver adressen på. En anden familie går ind i svømmehallen, så vi kan ikke lige tage svømmehallen nu. Men vi går til senere. Så ja, man kunne få lavet lov til at lave nogle fine postkort, som vi sidder. Og vi har skrevet til Helis børnehave, og til min mor og min lillebror, og så har vi skrevet et selv, og jeg tænker også, at vi skal have lov til at skrive. Hvis jeg kan få hende overtalt, så det er det, vi sidder og laver lige nu. Bare hygger helt for os selv. Må jeg se, hvad du laver? Det er et flot postkort, du laver, Zoe. Hvad skal man så du skal skrive dit navn. N. E. Vi er ved at lave et takkekort. Gæstebørn. Og Y. Hvor er du god? Vil du også tegne et hjerte eller et eller andet herhen? Et hjerte måske. Det er den, du har brugt, der ikke virker. Ja, men det er også den, der har virket bedst. Er det? Ja. Hvor er det, der gør? Kan du. Flot. Må jeg have nyne op? Det er lidt svært. Må jeg se? Det var tæt på. Altså, fik du den op i hovedet der? Du prøver at trille den i bare rækken der, eller hvad? Det kan den slet ikke. Der er ikke på.